børneflok. Skal de ikke i skole? Nej, det tror jeg ikke, de skal. Skal I i skole? Ja. Nå, okay, det skal I. Men hvad laver I så her? Vi skal fejre dronningen. Fødselsdag. Ja. Og I kommer fra Endrup skole, som ligger her i Fredensborg. Ja. Hvordan er det at bo samme sted som dronningen? Godt. Det er godt og dejligt. Hvorfor det? Fordi at vi skal bare være glade for, at vi har en dronning. Hvorfor? Fordi der ikke er, der er nogle lande, hvor de ikke har nogen. Hvad betyder dronningen da? Altså, hun regerer landet og styrer sådan, hvad der er godt og hvad der ikke er godt. Hvad synes du om dronningen? Hun er sød, og Hvad tror I skal synge for dronningen? En fødselsdagssang. Kan I nogen? Ja. I kan to? ja. Hvorfor en vil I helst synge? Den gamle. Hvad er det for en? Det er... Prøv at synge. Kan I synge den gamle? 1, 2, 3, nu. Det er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun ønsker sejr. Med dejlig chokolade og kager til. Ja, her er der altså ikke brug for nogen studentersanger. Skolen her, de fungerer udmærket som kor for dronningen, synes jeg.